Kender du det? Hvor det er som om, at alting bare bliver anderledes. Jeg kan ikke rigtig sætte fingre på, hvad det er. Det er bare som om, man ser tingene sådan fra en ny vinkel, et nyt perspektiv. Der er ingenting, der nogensinde har været let for mig. Jeg bare måtte nøjes med, hvad jeg kunne få. Jeg var virkelig heldig med Maria. Hun havde aldrig set stoffer, før hun mødte mig. Jeg ødelagde hende. Jeg blev bare en anden, når jeg gjorde det. Det var ikke min skyld. Altså, hun valgte jo selv at blive. Ja, hun vidste, jeg var afhængig af lidt lort. Hun skulle bare blande sig udenom. Jeg gør, hvad jeg vil. Jeg er ligeglad. Jeg har bare været så langt nede i så lang tid. Og man ændrer sig jo ikke bare fra den ene dag til den anden. Men tror du ikke gerne, jeg vil? Tror du ikke, jeg har prøvet? Det var bare heller ikke min mening, at hun skulle opdage det. Men det var jo ikke min mening, at jeg ville gøre hende ondt. Altså, der var jo noget inde i mig, som prøvede at stoppe mig. Det gik bare så stærkt, det hele. Altså, slaget og den smerte. Jeg ved ikke, om det gjorde mest ondt på mig eller på hende. Hun blev så fjern i blikket. Jeg nåede kun lige at se de første tårer, inden jeg var på vej ned i bilen. Jeg skulle bare væk. Væk fra det hele. Jeg tror aldrig, jeg kørte så stærkt før. Den her gang, der var det min skyld. Jeg ville ønske, at jeg kunne spole tiden tilbage. Og aldrig være startet på det lort. Men det ville aldrig for sent at starte forfra. Jeg startede på en ny og forbedre sig. Hun har fortjent bedre. Jeg vil ændre mig nu. Vi får det godt sammen igen. Alting det bliver bedre nu.